Ja, goddag. Som I alle sammen ved, mit navn er Bjarne. Og jeg har sgu et problem. Det er ham, der er Abdi igen. Han er på spil. Han har taget fuldlånet fra mig. Det er noget lort. Og den her gang, der har jeg brug for noget hjælp. Jeg ved simpelthen ikke, hvem der kunne hjælpe mig. Jeg er Rasmus Paludan, frihedens soldat, de svages beskytter, samfundets vogter, danernes lys og partileder. For delen da. Det er da ham, jeg skal ringe til. Det må jeg da lige gøre. Det er ham, der har løsningen på mine problemer jo. Det må være ham, som hjælper Danmark og danskerne. Ja, ham skal jeg lige ringe til. Paludan. Ja, goddag. Snakker jeg med Rasmus Paludan? Jeg taler med advokat Rasmus Paludan. Ja, goddag. Mit navn det er Bjarne. Ja. Goddag. Jamen, jeg vil bare lige ringe for at sige en lille ting. Jeg har et lille problem hernede i Områ. Ja. Og vi kunne godt tænke os, at du kom herned, hvis det er muligt. Det er alle de der bavianer herned, dem er vi godt træt af. Ja, men vi har en plan, og vi kommer til Sørøland i løbet af maj. Er det jo på deligt? Ja. Er det dernede i Åbenrå? Ja. Det er ikke besluttet nu. Formentlig i Tønder, Sønderborg og Åbenrå. Jamen, det lyder fandme godt da. Det kan jeg godt love dig for. Vi er nogle gutter hernede, der bor lige træt af det der lort dernede. Men ved du hvad, du har ringet på mit arbejdsnummer, og da du ikke har brug for advokatbistand, så tænker jeg, at vi måske kan afslutte nu. Rasmus, er du der? Ja, goddag. Jeg tror, det gik lige noget forbindelse her. Vi har lige snakket sammen med telefonen, der gik der lige noget forbindelse der. Ja, for Områ, ikke? Ja, lige det er rigtigt, Bjarne, dernede fra Områ af. Ja. Det er jo bare lige fordi, at jeg har muligvis et lille problem med min kone Lone. Altså, hun bliver kaldt Felone hernede. Jeg har haft nogle problemer her på det sidste, nede i den lokale bodega. Og jeg vil gerne melde en Abdi. Ja, det er også et problem for dig. Men jeg tror, at hvis du henvender dig til distriktspsykiatrien, så kan de sikkert hjælpe dig. Jamen... Idioten smækkede bare på. Kraftsus med noget lort. Og du skulle forestille dig at være danernes lys, samfundets vogter, de svages beskytter. Ved du hvad? Du kan få en brudt pille lige, kan du?